Metalfestivalen Copenhagen er Danmarks ondeste festival. Og Lej Et Lig er Danmarks sejeste billedlejr. Og fast partner på Copenhagen. I år vil vi gerne markere partnerskabet og give noget tilbage til metalfolket. Derfor udvikler vi Growl-O-Meter, en maskine, der måler, hvor meget heavy metal du er. Vi pakkede mikrocontroller og processorer ind i et kabinet, og forbandt det med LED-lys og en mikrofon. På den måde kunne vi måle, hvor højt man growler, og hvor dybt. Jo mere power, jo mere lys og lamperne. Og folk fik på den måde afsløret, om de er ægte metalfans. Growl-O-Meter blev stillet op hos Lej Et Lig, hvor man kunne growle sig til rabat på billedlejen. Bagefter tog vi Growl-O-Meter med til Copenhagen Festival og 15.000 metalfans. 1, 2, 3. Words of Growl-O-Meter gjorde omkring 500 mennesker hæs på festivalen. Og fik omtale i musikpressen og i nyhedsmedier. Growl-O-Meter blev også et hit på de sociale medier. Og sikrede Lej Et Lig pladsen som metalfolkets yndlingsbil fremover.